Vi får at vide, at Naomi bor på 2. boulevard og 3. gade, hvilket svarer til punktet 2,3 i koordinatsystemet. Hendes skole ligger på 4. boulevard og 10. gade, hvilket svarer til punktet 4,10 i koordinatsystemet. For at komme i skole går hun hen til 4. boulevard og op til 10. gade. Plot hendes hjem og hendes skole i koordinatsystemet. For mange boligblokke går Naomi på vej til skole. Og lad os plotte hendes hjem først. Hun bor på 2. boulevard og 3. gade, og det svarer til punktet 2,3. X-aksen, som er den vandrette akse, er et udtryk for de boulevarder, hun går, og Y-aksen, som er den lodrette akse, er et udtryk for de gader, hun går. Så vi skal plotte 2,3. Her har vi 2. boulevard, og så skal vi op til 3. gade. Vi går til 2. boulevard, og så op til 3. gade, og det er her, Naomi bor. Vi kunne også have sagt 3. gade og 2. boulevard. Hendes skole er på 4. boulevard og 10. gade, så vi skal altså plotte 4,10. Så hvis vi starter her i punktet 0,0, går vi 4 til højre, og så skal vi gå 10 op, så vi kommer til 10. gade. Det er altså punktet 4,10. Her er Naomi's hjem, og her er hendes skole. Vi får at vide, at hun går over til 4. boulevard og derefter op til 10. gade. Hun går altså fra anden boulevard til 4. boulevard og derfra op til 10. gade. Hvor mange boligblokke går Naomi på vej til skole? Jo, når hun går fra anden boulevard til fjerde boulevard, må hun gå to blokke. En blok, to blokke. Vi skal ikke lade os af, at linjerne i koordinatsystemet faktisk markerer hver halve blok. Hun går en blok til tredje boulevard og to blokke til fjerde boulevard. Det er altså to blokke indtil videre. Nu går hun fra tredje gade til 10. gade, og når hun går fra tredje gade til 10. gade, må det blive 7 blokke mere. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. Hun går altså 2 blokke vandret til højre og så 7 blokke lodret op i koordinatsystemet. Naomi går 9 blokke i alt.